Spillere på banen. Jeg tror, der er vel omkring 5.000 tilskuere plus minus. Og de kan se to hold, hvor jeg godt kan garantere, at det ene af de her to hold, mindst et af de ene spiller i SAS-ligaen efter sommerferien. Lyngby, spilleren her, Jakob Bresemann og de øvrige spillere, kan tage et stort og måske afgørende skridt mod SAS-ligaen med 3 point i dag, mens AGF, de kan forsvare deres anden plads. Og det får de også brug for mod et godt formstærkt AGF-hold, så det bliver en spændende kamp, tror jeg. Det håber vi på. Spillet er i hvert fald sat i gang. Bresemann ud til nummer 19. Mikkel Bækman. En af to meget offensive kanter på Lyngby's hold. Og offside på angriber Kim Aabæk. Men altså et Lyngby-hold, som spiller uden topscorer. Anders Jokumsen, som har været skadet og derfor starter på bænken. Og så ser vi allerede her fra start noget af det, AGF gerne vil. Lange bolde frem mod de to angribere. Jeremiah White udfordrer. Indlæg fra ham. Mike Thulberg stiger til værs. Og så kører Aabæk afsted på. Trækker meget ud mod venstre. Aabæk. Og så bliver der plads til Christian Holst mere i højre side. Et par dygtige angriber Holst, som vi har i billedet her. Og Aabæk. Ja, så har de Anders Jokumsen og Lasse Riise. To angriber på bænken, så der er meget offensiv kvalitet. Og så vi ser her kvaliteter her. Og kampens første store mulighed. Og så er der 1-0. Morten Christiansen. Nej, undskyld, det var Tobias Mikkelsen, der herefter blot 1 minut og 20 sekunder spil giver Lyngby en regulær drømmestart. Ja, det må man sige, og det går altså stærkt. Ikke alene går det stærkt i opspillet, det går også stærkt, når han har den. Prøv lige at se et drev, han har. Og så tager han den med og får bolden hopper lidt, og så bliver det faktisk en flugter. Fuldstændig uden chance for keeperen. Den kan Steffen Rasmussen bare kigge på, og så er Lyngby foran 1-0 efter, 1 minut og 40 sekunder. Tak skal du have for en start. En helt fantastisk start, og nu er Lyngby lige præcis i den situation, som de gerne vil. AGF skal nu skabe spillet af det, ved de. Lyngby-spillerne, det er AGF ikke specielt gode til faktisk. De vil gerne satse på organisationen. Og nu er de tvunget frem af banen. Det kommer de måske med det samme. Ja, vi ser her, de har altså 7 mand op omkring feltet. Og det er altså... Det er offensivt, men det er sørme også farligt mod de her uhyggeligt hurtige Lyngby-folk. Men det er et meget offensivt AGF-hold, der lægger ud med et højt pres med utrolig mange spillere i nærheden af Lyngbys felt. Og hvad nu? Ja, de er ved at rode ud i nogle store problemer, lumper Steffen Rasmussen. Det er en god, livlig start, vi har fået på den her kamp. Der var mange skuffede seere efter sidste weekends topopgør mellem Sønderjysk og AGF. I dag har vi fået god underholdning her, og et mål allerede efter 1 minut og 20, og Lyngby de bliver ved. Og han tryller Tobias Mikkelsen. Det ser rigtig fornuftigt ud, det han laver ude på kanten, og de bevarer presset og får et hjørnespark. Kampens første hjørnespark. Nikolaj Melkersen, der fremtvinger det, og Ove Pedersen ser bekymret ud. Ja, men de her mand-mand-dueller ude på kanterne, altså Tobias Mikkelsen og Mikkel Bækman, dem skal AGF altså helst spille uafgjort på, ellers får de meget svært ved at vinde den her fodboldkamp. Jakob Bresemann er kommet med i feltet. Det bliver en afslutning lige på mål. Og der er mål! Og der er mål! Den er vinket inde. En meget kontroversiel situation. Ja, men Kim Aabæk. Det kan du have ret i, men linjedommeren står altså helt nede ved hjørnefladen, så der kan ikke være tvivl om, at den bold har været inde. Og det er en hjørnesparkskombination, hvor man kører kort, så kommer Aabæk afsted med sit venstre ben ind i feltet og sparker flat. Og den dropper Steffen Rasmussen altså. Ja, han har været ude og skælde ud på linjevogteren. Skal også ud på sit forsvar lige nu. Ja, men han skal skælde ud på sig selv, kan han, for den skal han altså bare have. Det skal blive spændende at se. En kort kombination til Aabæk, som kommer ud, og han tager ikke noget træk, men sparker første gang. Og den skal han altså have. Det er et flat spark lige på ham. Og den smider han altså ind. 2-0, Michael. Spillet 4 minutter. Lyngby på vej i SAS-ligaen. Ej, det er helt vildt det her. Det er helt vildt. Og en rigtig skidt start for AGF og Ove Pedersen.
Ja, det må man sige, for de er et AG-hold, der ellers er offensivt indstillet, og det er det, de måske har betalt prisen for her. Og nu skal AGF lige trække vejret og se, om de kan komme tilbage i det her opgør. Ja, de er rystet, smider en bold væk med det samme. Kim Aabæk målscoren til 2-0. Christian Holst. Men det er guf for Lyngby, for AGF. De skal endnu længere frem på banen nu. Det passer perfekt til Lyngby. Ja, det gør det. Men det handler så også om for AGF ikke at kaste så mange frem. Og det skal Ove lige have styr på, eller det skal spillerne i hvert fald lige have styr på. Ja, de har ikke styr på hinanden nu. Nej, ikke lige nu. Fejlaflevering fra. Prøv at se, hvor meget plads der er inde i midten. Der er stort set en motorvej. Og stort frispark af islændingen Kai Andersson. Og han skal så lige hen og snakke med dommer Lars Hummelgaard. Andersson, som har været tvivlsom op til den her kamp. Og de har været rigtig, rigtig glade i AGF for, at Andersson er blevet klar til i dag. Det skulle stabilisere midterforsvaret yderligere. Men nu er de altså bagud 2-0. Og se frispark her det. Der fortjener han for en advarsel for den Kai Andersson. Islændingen. Og frispark, som tages af Alexander Fischer. Og allerede her efter 5 minutter har vi fået mange eksempler på, at Lyngby gerne vil spille hurtigt, flat ved jorden, gode kombinationer. Ja. Michael Lump taber bolden. De er fuldstændig dominerende. Nu tror jeg, det står 3-0. Aabæk 3-0. Det er jo helt vanvittigt. Ja, men de spiller... der er så meget energi i det her hold, som jeg har sjældent set noget lignende. 6 minutter og 32 sekunder, så ligger den altså ind i kassen igen. Og de er fuldstændig rundbarberet, de røde AGF'er. Er den her kamp afgjort nu? Ja, det er den helt sikkert. Jeg kan slet ikke forestille mig, at de kan rejse sig oven på det her. Det er jo et chok, de har fået. Og den er klappet ind af den her af Aabæk. Hans 6. sæsonmål. Nu skal de lige holde et lille møde. Det gør de også derinde. Og nu bliver de altså nødt til at stille sig lidt tilbage i banen. Ned og stå lidt, og så prøve at få orden på det her. For ellers så får de en på bæret. For Lyngby forsvarer en lille smule ro. Det gør AGF's forsvar til ikke. Det er frispark, og så kommer der et gult kort igen. Og jeg tror, det er Kai Andersson, som en gang har fået en advarsel. Får han en advarsel mere, så er det farvel og tak til ham. Det er det. Det er det. Gult kort til Andersson. Er det også der sidder og dummer os nu, Michael? Ja, altså... Jeg synes, han fik et. Så vidt jeg husker, så har han et, men det kan da godt være, at vi tager fejl. Nej, han bliver kaldt hen igen. Ja, han prøver at luske den. Den går ikke, Andersson. Han tror, han kan luske væk. Men det har dommer Lars Hummelgaard selvfølgelig husket 2 advarsler. Og her kommer den igen. Ja, og den er god nok. Og det er ikke særlig smart lavet, når man har et gult kort i forvejen. Det må man sige. Men nu er Lyngby altså i den situation, som de var sidste uge i Næstved. Der spiller man altså også i endnu længere tid. Der får Næstved Nick Christensen vist ud efter, jeg tror, 12 minutter eller noget af den stil. Og det var altså ikke udenbart nogen fordel for Lyngby. Der smider man en føring og spiller kun 2-2. Så det har man måske lært af. Men det er klart, at nu er det virkelig op ad bakke for AGF. Bagud 1-3. 10 mand i 8 minutter her. Og helt anden halvleg. Jeg vil lige tage frisparket fra Aabæk. Det er helt forrygende, det han laver der. Chipper den frem til Christian Holst. De tør altså også det hele nu. Ja, det er klart. Det er frækt lavet, det. Han morer sig også. Prøv at se her, det er altså teknisk rigtig, rigtig godt. Det er sandhjernet, som vi siger i golf. Over bunkeren der, eller muren i det her tilfælde. Og så kører de på igen. Mikkelsen, de spiller på et meget, meget lille område. Og ikke noget frispark til Peter Gravlund. Og så sætter Fischer til gengæld fart på. Og så er den ryger hele vejen på tværs, hvor Kim Aabæk lige præcis ikke er noget med frem. Melkersen. Og så skal den bredt. Der står de 2 mand. Der er mål! Der er mål! Fremragende scoring. Tobias Mikkelsen scorer sit andet mål i den her kamp, hvor bringer Lyngby foran 4-1. Hold derop.
Sikke en scoring af Tobias Mikkelsen, der nu har lavet 2 mål i den her kamp. Ja, det er altså skræmmende, det her. Det er skræmmende offensivt, det de præsterer, Lyngby. Ingen chance for Steffen Rasmussen. Den er følt ind. Det er overblik, det er teknik, det er det hele.